Jeg hedder Morten, og jeg bor her i Ulfborg med min kæreste Mie og vores lille søn på 3 måneder, hvor vi har bygget vores drømmehjem efter at have boet et par år i Holstebro, og vi er kommet tilbage igen til min hjemby, hvor vi glæder os til, at vores lille søn skal vokse op i trygge rammer. I forbindelse med, at vi skulle rykke tilbage igen, så skulle vi have solgt vores eget hus i Holstebro først. Og der kontaktede Jette, vores bankrådgiver, os og fortalte os, at hun syntes, vi skulle lægge vores lån om, for vi kunne få den fulde gevinst ud af det. Så det gjorde vi jo, og vi endte jo med at komme afsted med en god portion penge, vi kunne bruge på vores nye hus. Vi lever jo i en tid, hvor der er en del uro ude i verden. Så det, at vi ved, at vores bankrådgiver Jette, hun ringer til os, hvis der sker noget, det gør, at vi sover trygt om natten.